Sådan finder du målene på din kjole. Start med brystmålet. Brystmålet her på min kjole, kan vi se, er 50 cm. Taljemålet finder jeg 20 cm længere nede end brystmålet. Og jeg kan her se, at taljemålet er 53 cm. Hoftemålet finder jeg 20 cm længere nede end taljemålet. Og jeg kan nu se, at hoftemålet på min kjole er 61,5 cm. Ærmelængden måler jeg fra skulderen, fordi ærmet her er påsyet. Ærmelængden er 29 cm. Hvis ærmet havde været ud i et med forstykket, så skulle ærmelængden måles fra halsen og ud til kanten og ville således have været 38 cm. Ærmets bredeste sted måler jeg fra armhulen og vinkelret ud på kanten, og jeg kan se her, at ærmets bredeste sted på min kjole er 20 cm.